Goddag og velkommen til endnu en film. Jeg er så heldig at blive inviteret med nogle gamle fiskegutter ud på en juletur. Og det er jo vældig hyggeligt. Vi er taget til Kirkholm, som ligger lidt ud mod Juelsminde, når man kommer fra Horsens siden af. Her ligger sådan en fin lille vig herude. Og det var blevet bestemt, at det var her, vi skulle prøve at tage ud. Så nu vil vi prøve at se, om der er noget fisk herude. Der var en sæl derude. Så det er nok ikke lige her. Ikke at de ikke kan være her. Det kan de simpelthen godt nok. Men det er jo ikke lige det, jeg gad at se. En møgtra bag den sæl. Nå. Jeg må ikke den stikke af. Den kan i hvert fald ned igen. Nu kan vi se, om den har fået skræmt noget fisk herinde af. Men det herude, det er meget af det, det er sådan noget typisk vinterbund, sådan en blød bund. Meget sanden, men det er småsten ind imellem. Så den fisker egentlig ret godt. Har jeg hørt lige nu. Jeg kommer ikke herude så tit. Det er vist ved at være et år eller to siden, jeg har været her sidst. Men vi ser. Ja, noget af en himmel der. Det er flot. En dejlig morgen. Jeg fisker med en silling, en rå udgave på 21 gram. Ja, hvorfor gør jeg det? Det gjorde jeg også, da jeg var her sidst. Og der fanget en 3-4 fisk ude. Så det er egentlig det, jeg har taget som udgangspunkt. Det kan sagtens være, at jeg skal skifte over til noget, som har nogle vinterfarver, frem for at køre med noget i en rå udgave. Og nu tænker jeg, nu får den lige skud. I hvert fald om ikke andet på vej herud af. Jeg har ikke så lang tid, så jeg løber næsten hen over de her stykker her. Og så tænker jeg, når jeg er nået ud et eller andet stykke ud, så kan jeg skifte over til noget mere vinteragtigt. Og så tage turen tilbage igen. Det er jo sådan lidt min plan. Men lad os nu se. Det kan jo være, at den her silling her, den giver mig et eller andet. Så vidt jeg kan huske, så var det ud af det her område her, at jeg fangede sidst, da jeg var her sidste gang. Og i og med at der går år imellem jeg kommer her, så kender jeg altså ikke stedet ret godt. Så det er sådan lidt, man starter på ny hver gang man er her. Så vi ser. Det er også fint.
Nå, det blev ikke til noget som helst. Jeg gik over, så satte den her sort rød en her på. Og jeg håber, at det kunne gøre et eller andet. Og jeg er kommet et godt stykke ud af herude. Men der har ikke rigtig været noget. Så nu går turen hjemme af for mit vedkommende. Jeg har nogle andre familiearrangementer i dag. Så det blev ikke til noget. Men jeg kom afsted. Det er også et stykke tid siden. Men nu har jeg en god lang juleferie her på 14 dages tid. Jeg satser jeg stærkt på, at jeg får luftet det her fiskegrej her noget mere, end det har været muligt her den sidste måned til halvanden. Så hvis I har lyst, så følg med på næste film. Så ser vi, om ikke jeg har held med mig til den tid. Men hvis ikke vi ses, så god jul og godt nytår til alle sammen. Og knæk og bræk derude. Hej. Og så skal lige komme en regnbue. Men jeg ved ikke, om der er en stor skat. Eller en stor fisk måske der, hvor den ender. Det kunne jo være. Men det bliver ikke lige i dag, jeg får det undersøgt. Det må man gøre en anden dag.